Jeg så faktisk et lyn lige før, men det er sikkert helt over på Sjælland. Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag der skal jeg lave et sådan Sephora Prag normal haul. Altså jeg har fået noget af det der, det her det er sådan en samlet haul, hvis man kan kalde det for det. Jeg har noget Sephora, som min mor har købt til mig i Prag. Så har jeg en masse tøj, som min mor også har købt til mig. Noget tøj, jeg har fået min mormor. Og noget normalt, jeg selv har købt. Og sådan noget elf. Så ja, jeg synes egentlig bare, vi skulle til at komme i gang. Cecilie så herovre, hun giver mig pose. Og den første pose, hun lige fandt, det var normalt. Har jeg set den før. Jeg elsker den i hænder. Hernede i, der til at starte med, hvad jeg trækker op. Det er den her Maybelline Baby Lips i Mint Fresh. Her. Og ja, den her, den er egentlig bare rigtig god, har jeg i hvert fald hørt. Så jeg har sådan en anden Baby Lips Intense Care, så jeg bruger først den her, når den er færdig. Så har jeg nogle Daily Control wipes 25, og dem har jeg også set før, og jeg ved godt, hvad jeg bruger dem til om morgenen. Og så er der den her lip butter i original. Her. Og ja, så er der også en. Jeg går lige lidt hurtigt igennem det her normal og elf og alt det der, fordi at der er lidt meget over i den der så får. Så er der noget Chunky Lips fra W7 her. Og det er i Spontaneous. Og I kan lige se her. Den ser bare sådan her ud. Jeg kan lige prøve at skubbe den. Her. Den er sådan meget, den ser meget lilla ud på kameraet, men den er så meget koral pink-agtig. Så ja, det var lige bare det, jeg købte i normal. Så er der noget for Elf, som også lige ligger noget i en normal pose. Det er bare den her Elf Studio Blush and Bronzer børste. Se her. Og den har en mega god kvalitet. Altså, det er helt vildt. Den er helt vildt god, og det er bare sådan en skrå børste, som jeg bruger, og den er bare helt vildt god. Så det er jeg også rigtig glad for. Ja, så har jeg også fået sådan en her, som jeg har købt den i 10'er. Sådan en lille notesbog her med bare de der normale stiplede sider, hvor jeg vil skrive alt muligt med YouTube at gøre i. Og jeg skal også dekorere den på et tidspunkt. Her på forsiden, der har jeg bare skrevet, blogbog, og så har jeg skrevet YouTube og Laura, så det er min kanal, Laura 1611.3. Så er der nogle videoforslag til det her, der er nogle spørgsmål til skoletidstag og alt muligt. Så er der også, skal vi finde det, noget med en video, jeg skal have lavet, der hedder 20 ting, ikke vidste om mig, og så noget med, hvad for nogle produkter jeg har, sådan jeg køber dem igen. Det er Sephora. Og hernede i, der ligger der også meget tøj, fordi så meget Sephora har jeg så ikke lige. Men hernede i ligger der også noget tøj. Hvis vi starter med tøjet, så har jeg først den her, som jeg har fået af min mormor. Som er sådan en bluse, hvor der bare står sådan noget guldsølvskrift. Jeg kan ikke lige se, hvad der står, men den er bare hvid. Den skal nok blive vaskemaskinen. Den er også bare fin. Og jeg kan ikke priserne på det her, som min mormor har givet mig, men alt andet kan jeg godt priserne på. Og så er der også den her, som min mormor har givet mig, som bare en normal sort bluse, som også lige har sådan noget, det kan se sådan en krullebulle her. Så hvis vi skal starte her, så har jeg den bluse, jeg har på lige nu. Den er også købt. Det er bare sådan en normal blød, sådan en lille firkant her, sådan en lille dut. Og den har kostet 399 kroner på tilbud. Så hvis vi går videre her ned i, så har jeg bare en helt normal sort cardigan her, som I kan se her. Helt normal stor sort cardigan. Og den har kostet
Okay, jeg kan ikke lide prisen på den her, fordi jeg kan ikke finde ud af at regne til noget ud, hvor der står en masse andre ting. Men så er der også lige den her, som jeg er rigtig glad for. Som er sådan en her, hvor der er en meget lang high-low her, der er den ikke det voldsomste gennemsigtige. Det er sådan noget blødt stof, men så om bagpå, der, hvis I kan se her, så bliver den gennemsigtig. Og så er der sådan noget mega langt high-low ned, så den er jeg bare helt vildt glad for, og den har kostet 300 kroner. Så ja. Så er der også den her, det er nok den jeg elsker, alt det jeg har fået tøj. Og det er den her sådan crop top, som er sådan lille sådan militærfarvet. Jeg kalder det sådan jordgrøn farvet. Og den har kostet 90 kroner, og den er bare helt vildt sød, altså. Helt vildt. Så er der også her sådan en meget sød lille bluse. Her. Som jeg bare ærmer lige nu, der er den knappet op, eller ser den sådan her ud. Bare kort ærmet, og så er den sådan gennemsigtig, har lidt high-low her om bagpå. Så er der også den her t-shirt, og det er en normal blå t-shirt. Blå, turkis, grønt noget. Og den har også en mikro smule high-low. Og den har egentlig bare kostet 90 kroner. Og jeg ved ikke lige, hvor det svarer. Det ligner, der står FB Sister. Det er det meste tøj fra. Så har jeg 2 bikinier. Den første her, der har jeg en lille bitte sløjfe. Men det ser bare sådan her ud. Så har den sådan nogle små fluffy ting her. Toppen, den er alt for lille, så den kommer jeg ikke til at bruge, men jeg kan bruge den anden top. Og den kan jeg ikke finde ud af, hvordan man tager på, fordi jeg krydser bag, men den tager bare sådan her ud med noget. Sådan lidt sommerfugle i forskellige farver. Og underdelen, den ser sådan ud, at der er så normalt sådan her ud. Og så er der sådan en lille bitte sommerfugle om bagpå. Og den gule her med nogle små hvide prikker, den har kostet 209 kroner. Og den her anden, den har kostet 269 kroner. Så det er ret dyrt. Nu kommer alt det der er beauty-relateret. Og ja, synes egentlig bare, at vi skulle tage den der. Ja. Jeg har først den her Mango fra Sephora. Den her Mango Body Lotion. Og den dufter rigtig godt. Jeg kan lige dufte igennem det her plastik. Jeg kan lige tage det af. Så kan jeg komme til det. Lige det ud. Den dufter bare helt vildt godt. Der er sådan noget mango. Så for som I kan se. Og den er bare... den dufter godt. Det glæder mig til at komme til at prøve. Så har jeg også sådan en håndcreme her fra I Love. Og det er egentlig bare med mango og papaya. Og den dufter også bare rigtig, rigtig godt. Jeg kan ikke priserne på alt det her make-up, beauty noget. Men hvis der står noget på det, så skal jeg nok lige sige det. For eksempel på den her, der koster den 109 kroner. Eller den har kostet 109 kroner. Og det er egentlig bare en håndcreme. Den dufter af mango og papaya. Den er også rigtig god. Så har jeg fået sådan en her fra Clarice. Sådan en læbestift her. Som I kan se, den har kostet 76 kroner. Den ser bare sådan her ud. Indpakningen den ser sådan her ud. Og selve læbestiften, der er der sådan meget produkt her. Og så er det sådan en skrå. Så ja, hvis jeg lige kan squatte sådan til jer. Så giver den sådan meget lyserød. Så I kan se den her i skær, lyserød skær. Så den tror jeg også, den bliver rigtig, rigtig god. Så er der også endnu en Clarice eyeliner. Og de her, det er egentlig ret smart. Det er sådan nogle stive nogle. De er sådan blød ned i enden.
sådan at det er meget nemmere at lægge, sådan det ikke er en helt blød en. Så har jeg også, jeg har også fået sådan endnu en Clarisse, sådan en sølv eyeliner. Så ja, den er egentlig også rigtig fin, vi kan se her. Sølv. Så er der 2 af de der Clarisse nejlakker. Der er en, der er sådan blå med sådan noget guldglimmer i. Og så er der en, som er sådan en gennemsigtig nejlak, hvis I kan se det her. Sådan her. Nu har sådan nogle små flager i, sådan at de kommer på. Så ja, og den her neglelak, den har kostet, ja, det står ikke lige på den. Så er der også fra Sephora, vi kan se her. Sephora, så den en lip balm. Og hvis jeg lige kan åbne den, så ser den bare sådan her ud på indpakningen. Sådan en lille lyserød en. Og så dufter den bare helt godt. Eller en karamel noget. Og så ser den bare sådan her ud indeni. Den er gennemsigtig, men den har sådan en lille guldglimmer skær noget. Det glæder mig også rigtig meget til at prøve. Så er der også fra I Love-serien en mango og papaya body butter. Og den dufter også bare helt vildt godt. Den ser sådan her ud, kan jeg se. Og så ser den sådan her ud på indpakningen. Der står I Love, og så papaya. Mango og papaya. Så har jeg også fået sådan en her Max Factor eyeshadow. Den er faktisk ret smart. Det her, det er sådan en, man tror nok det er Max Factor eyeshadow, og det er sådan en, man tror selvfølgelig det er en eyeliner, når den ser sådan her ud. Det kan også lige se. Max Factor. Men det er sådan en, man tager op, så sådan noget guldblå glimmer. Så man kan lægge på øjnene, den ser sådan her ud. Den tror jeg egentlig, den er meget smart. Så kommer der sådan på den ud. Så det næste, jeg har fået, det er sådan et Sephora rejsesæt. Og det er lige mega fedt. Der ligger nogle klistermærker om bagpå, hvor man kan sætte det på, og så tror jeg, man kan skrive, hvad det er. Men man kan også bare sætte det på til pynt. Men der er sådan nogle 2 bøtter, man for eksempel kan komme med shampoo i. Så er der en spray. Og en stor bøtte, man for eksempel kan proppe noget ansigtsmaske i. Og en til noget læbepomade eller sådan noget. Og så er der også den her meget fine taske, hvor der står Sephora på heroppe, hvis I kan se det. Og så har jeg fået 2 prøver. Jeg har fået sådan en face mask med sådan noget peel off med honning. Og så har jeg fået sådan en her kropscreme noget. Og så har jeg også fået 3 sidste ting, som er inden for hotellet. Min mor og min mors kæreste, de boede på. Det er en shampoo. Og en bælter. Så har jeg også lige fået, lige skåret med til taget, sådan en sommerjakke her, som også er for det der FB Sister. Som min mor har klippet værket af, men det er egentlig bare sådan en turkis blå noget. Mint. Ja, mint grønt noget. Så den er egentlig bare også rigtig fed. Rigtig god kvalitet. Så ja, det var alt. Der er alt. For dagglas. Den er også bare så. Der er ikke noget i. Så ja, det var egentlig bare alt for den her video. Hvis I kan høre noget, der buller bare rundt, så er det fordi det tordner lidt. Jeg håber virkelig, I kunne lide det her. Det er selvfølgelig ikke for at prale, men jeg er bare rigtig glad for det. Så ja, vi ses bare i næste video. Hej!